Alle liggende presvarianter har nogle grundlæggende fællestræk, som vi vil gennemgå her. Det absolut vigtigste og mest grundlæggende, det er skulderbladenes position. Når du ligger ned på din skulderblad, så er det utrolig vigtigt, at du positionerer dem korrekt. Bevægelsen ser nogenlunde sådan her ud. Skulderbladene tilbage og ned, og så lægger du dig på dem og prøver at holde dem der. Så når du laver din presbevægelse, er det armene, der bevæger sig, men skulderbladene er hele tiden på plads. Det man særligt ser ske, det er, når man afslutter pressen her, man ikke bare strækker armene, men man også kommer frem her, og så taber man skulderbladene og lægger pres på forsiden af skuldrene. Så prøv skulderbladene tilbage, ned, hold positionen gennem hele øvelsen. En anden ting at holde øje med, når du laver dine presvarianter, det er overarmens position i forhold til skulderen. Jo længere du kommer ud her, jo mere pres kommer der op på skulderledet, og jo mindre plads er der inde i skulderledet. Det betyder, at forskellige strukturer, som kan blive irriteret og inflammeret, bliver klemt. Og det giver ikke en bedre træningseffekt eller en bedre træning af brystmuskulaturen. Derfor anbefaler vi, hvad enten du ligger flat, presser nedad eller opad, at så er der en lille vinkel ned her, som du presser fra. Det vigtigste i de forskellige presvarianter, alt efter hvad du vil træne på brystet, det er vinklen. Ligger du med hovedet nedad, vil du presse lidt mere nedad, så stresset vil flytte nedad på brystmusklen, ned mod den nederste del af brystet. Ligger du flat, fordeles trykket ganske jævnt, og ligger du med hovedet opad, så du trykker mere opad i bevægelsen, så vil presset flyttes op mod den øverste del af brystet, der går op til kravbenet. En anden variationsmulighed, det er at arbejde med håndvægte eller med stænger. Typisk vil du kunne bruge flere kilo, når du arbejder med stængerne. Så det er godt, hvis du gerne vil opbygge maksimal styrke, eller bare arbejde med så meget vægt som muligt. Ulempen ved at arbejde med stænger, det er, at bevægelsen bliver lidt for kortet. Du stopper her, og du kan ikke samle hænderne, eller komme helt lige så langt ned, som du vil kunne med håndvægte. Håndvægte stiller omvendt lidt større krav til stabiliteten, så vi ikke kan bruge de samme kilo, som du kan i en bænkpres. Så der er fordele og ulempe ved en stang og ved en håndvægt, når du træner dine presøvelser. For nogle mennesker kan det give problemer med håndledene, når man ligger og laver tunge håndvægtspres eller bænkpres. Der er det vigtigste at kigge på håndledets position i forhold til, hvor langt det er knækket tilbage. Klassisk cue, det er at klemme så hårdt om stangen som muligt og tænke på, at du slår en knytnæve op mod loftet. Det gør, at dit håndled bliver mere lige, og trykket bliver jævnt fordelt fra hånden ned igennem håndledet og videre ned i underarmen. Det vil aflaste din håndled i høj grad. Hvis du ikke har været vant til at holde stangen på den måde, så kræver det noget tilvænning, men giv det noget tid, og du vil mærke, at det aflaster din håndled. I dine presvarianter er der en grundlæggende ting, du kan ændre på, hvis du vil ændre stresset på forskellige muskelgrupper. Hvis du tager et bredt greb, vil der være mindre bevægelse over albuen og over skulderen, så de vil ikke arbejde lige så meget, som brystmuskulaturen vil gøre i bevægelsen. Flytter du derimod hænderne ind smalt, så vil stangen eller håndvægtene typisk komme lidt lavere på kroppen, og der vil være større bøjning af albuen og skulderledet. Det betyder, at noget stresset flyttes fra brystmuskulaturen over på triceps og på skuldermuskulaturen. En ting, der er vigtigt at tage i betragtning, det er, at meget brede presvarianter lægger et stort pres på skulderen. Så vær varsom, når du træner med et greb, der er meget bredere, end hvor underarmen er lodret. Det vil sige, hvor du kommer helt herud, når du laver dine presvarianter. Det lægger et stort pres på dine skuldre.